Her har vi så Kenneth Hansens anden ret til Sol over Gudhjem, som er hans dessert. Kenneth han har valgt at lave en prædessert, Pluxel, havtorn og honning, og en hoveddessert, som er Frederiksdal kirsebærvin i egen flaske, creme fraiche parfait med kirsebærsauce og maltpuder, rødbeder, som er henkogt i kirsebærvin. Og der er fart på her, var Mikkel? Jeg vil lige skrue lidt op for tempoet. Jamen, Kenneth han er i fuld gang her. Han har lagt en masse kirsebær i bunden. Store, fede danske kirsebær. Her har han så lidt bagt hvid chokolade. Han drysset hen over før. Lidt mere kommer på der. Han har en sutteflaske eller en sprøjteflaske liggende på skærebrættet. Det er en creme på creme fraiche, karamel og den her kirsebærvin. Hvad der står derovre i baggrunden, det der træ? Det er fordi Kenneth han valgte at lave sin dessert i 2 serveringer, så han lavede en prædessert, som man kaldte for Pluxel havtorn og honning, som han laver sådan nogle bikuber, som man sætter op på et havtorntræ. Det er et havtorntræ, han har taget med fra Svinkløv Badehotel. Så man sætter op først, og så spiser man desserten bagefter. Og hvad er han i gang med der? Der ligner sådan nogle havrefras, han står med. Det er faktisk nogle maltpuder. Det er sådan en kiks lavet på malt, og så fylder han den med creme fraiche 48. Så, nu der ryger træet her. Jamen han har så de her små bikuber har han sat i træet, og nu ryger det op som prædessert. Nu sætter han det op på scenen henne bagved, hvor dommeren er. Og så kommer han tilbage her og laver desserten færdig. Det ser super flot ud, de flasker han serverer i. Hvad er det for noget? Jamen det er faktisk den her kirsebærvin, hvor han har fået selvfølgelig tømt flasken, så skåret den midt over, og så anretter han ligesom kirsebærdesserten i kirsebærvinsflasken. Og det han kommer på her, det er ligesom det store element på desserten, som er den her creme fraiche parfait, hvor der er sådan helt flydende kirsebærsauce indeni. Og parfait, det er sådan lidt isagtigt, ikke? Jo, det er sådan en is lavet på fløde og pisket fløde og æg. Og så er han klar nu. Nu går han op og afleverer til dommerne.